Hej. Lige om lidt, så kører jeg til Nyborg Rotorklub. I går var jeg i Vejle Fjord, og i morgen er det Svendborg. Det er fantastisk givende at komme på besøg på den måde, at jeg får idéer med hver eneste sted. Idéer, som jeg så forsøger i bedste evne at aflejre rundt omkring i andre klubber, og en del af dem kommer også med i nyhedsbrevene. Fordi vi kan så meget i fællesskab. Det er bare så sjældent, vi får det delt godt. Noget af det, vi også kan i fællesskab, det er at løfte projekter op på den helt store skala, hvor vi gør en meget stor forskel. Det har vi set tidligere i forhold til polio, vi har set det i forhold til Ukraine, for at tage to eksempler, hvor vi har gjort en meget stor forskel i Rotary. Det vi har fokus på nu i Rotary Danmark, det er at hjælpe børn og unge, som har ondt i livet. Der er alt for mange af dem. Vores distrikt i Nordjylland, 1440, de har lavet nogle koncepter, som de har stillet til rådighed for os andre, og det er noget, hvor vi direkte kan gå ind, bruge det effektfuldt, let og enkelt, og med en potentiel meget stor indtjening. Læs mere om det i nyhedsbrevet. Se, hvordan og hvorledes vi sammen kan gøre en stor forskel. Og samtidig får I også positioneret Rotary lige nøjagtigt i den by, hvor I holder til. Tak.